Så man skulle tro, altså hende her, hun har været god reklame for hele produktet, og selvfølgelig Taylor Swift. Der har været Super Bowl i weekenden. Det er rigtigt. Og jeg har ikke set officielle tal endnu, men det må næsten være en af de mest sete Super Bowls. Ja, nærmest vil jeg sige, ja, det ville også ikke være rekord. Ja, fordi det pull Taylor Swift har haft på Chiefs, Travis Kelce, og på hele NFL-brandet, er jo crazy. Ja. Så jeg tror, tallene har været sindssyge. Men selve Super Bowl, det så jeg ikke. Desværre. Det gjorde du ikke? Nej, jeg er sådan, okay, der er ikke nogen, der gider se det med mig, så er det bare et tegn, så skal jeg bare ikke se det. Damn. Jeg sad også i Kolding der om aftenen kl. 11, og så var der en af mine venner, der spurgte, som også var der i byen, som også sådan, ved du med at se, så var jeg bare sådan, jeg kommer ikke til at se hele kampen, det gør jeg ikke. Oh, ja. Men de var sådan to andre gutter, så sagde jeg kan godt tage herud, men hvis jeg bliver træt, jeg tager hjem. Mm. Så jeg så to første kvarter. Ja, man kalder men det så du så ikke haft dem, show? Jo, så jeg lidt af haft, men der er lidt ligeglad. Du er også typen, der ikke er vokset op med os, show. Ja, nej, fordi hvad er det for nogle sange, han nu har? Han har DJ God of Falling in Love, og så spiller han den ikke. Han har Creeper-sangen. Hvad har han? So we back in the mind, trying to get some diamond tonight. Det skal jeg sige, jeg har faktisk ikke set det hele, men jeg har bare hørt, at han ikke spiller DJ God of Falling in Love, som er hans største banger. Hvad er det for en? DJ God is falling in love again. Minecraft-sangen. Er det Creeper's gonna blow all of... Jeg kan ikke huske, hvad den fandt. Det er Creeper-sangen. Okay, yeah. Ja, det er præcis. Ja. Men det er Creeper-sangen, det er ikke hans sang. Det er Creepy-sangen. Nej, Creeper. Minecraft-sang. Det er fordi, der var en, der lavede et remake af det bare Minecraft. Oh, man. Så, altså, det er Sweet Trigger, den er bad, Jake. Har du kørt den? Creeper? Det skal lige høre. Nej, det kan jeg virkelig ikke. Det er sygt banger. Men jeg kan godt på playlisten. Det er også ham, der har lavet, og han har lavet... Er det ikke med på den der... Yeah. Shut it med, down, no seek. Ja, med DJ, hvad den hedder. Han der også har lavet... fuck er der nede, man? Bro, hvis du ikke ved, hvilken DJ er, så er det altid DJ Khaled. Lil John. Det er rigtigt, men han var der jo også og spillede. Nå, okay, sygt nok. Ja. Nå, men Bieber kom ikke. Jeg skulle lige sige, fordi det så jeg mange sådan folk, der skrev sådan... Oh. Damn, he's gonna pull up Bieber, come on, man. Nej, det var sådan, ja. Så var han der ikke. Det gjorde han ikke. Men nej, Ludacris dukkede også op. Og Alicia Keys, som han flyttede lidt meget med. Der kom mange memes for den hold om Alicia Keys. Ja. På sådan en måde, som om de basically var gift. Ja, og hun er gift med ham. Men han tog på hende, som om det bare var hans dame. Oh, wow. Ja. Så ja. Men der var en anden dame i publikum, Taylor Swift, der var basically sådan cam på hende hele tiden. Der var et eller andet sted, hvor du kunne nærmest odds på, hvor mange gange hun blev vist på tv. Altså, det, hun er så meget. Hun er legit bare main character. Ja, det var hun. Og så var Ice Spice der også bare sådan helt randomly. Ja. Var sådan, det var et sjovt par, hende og Ice Spice. Ja. Sådan, to man forestiller sig at være sammen. Nej, overhovedet ikke. Der var en, der ramte min Twitter for YouPage, hvor han havde puttet $10 på den, og så stod der, han kunne vinde sådan noget. 13 millioner. Ja. Og så havde han, der var en, der retweetede og sagde sådan, brother, har han også på Taylor Swift, laver en touchdown? Ja. Jeg tror, det er ham Juju der. Ja. Han har nogle fucking banger tweets. Men ja. Det var bare det sjovt. Men hey, Loki, nu så kun de to første quarters. Jeg synes faktisk, amerikansk fodbold kan noget. Det synes jeg også. Jeg kan jo godt lide det. Jeg synes faktisk, det har sin charme. Sådan, det er meget spændende. Jeg kan faktisk godt lide det. Det er meget reklame. Det er det. Og det er meget start-stop. Mm. Yeah. Men hvis man sådan forstår, hvad det er, der egentlig foregår, og man kan sætte sig ind i, okay shit, der er lige nu altså 100 spillere inde på den bane, og alle har en individuel opgave, og alle forstår, hvis der bliver sagt cover 2, så skal det her til at ske, så bliver man imponeret over, hvad det er for noget. Yeah, yeah. Men det skal ikke sammenligne med fodbold. Nej. Men det er mere det der med, det sjoveste for mig, når jeg ser det der, når de lader som om, de kaster den over til hinanden, og ham der så, han lader som om, han modtager den, og så skal gemme den, og så... Nu kommer Rato 3 ind til ham, og så har han bare slet ikke bolden. Det synes jeg er det mest grinerende. Han har nogle wild tactics indimellem. Det er endnu federe, når de faker, hvis quarterbacken han skal give den til runningbacken, og han så begynder at løbe, og kameramanden følger runningbacken, og så ned i hjørnet, så løber quarterbacken bare med den, og så kameramanden sådan, what the fuck? Yeah. Så ved man, så er man blevet snydt. Ja, kameramanden, det må være hårdt arbejde. Ja, jeg så faktisk, der var en, det var ikke en kameramand, det var sådan en, han holdt sådan noget lys. Det skal de åbenbart gøre. De har en masse, der bare står med, basically en softbox, bare med glas, så der kan komme lys på banen. Oh, wow. Han for sådan et par måneder siden, blev bare løbet over af en spiller, brækker benet, ligger og skriger, og spilleren går bare. Oh my god, what the fuck? Ja, det var ikke så heldigt. Der var ham der blev skadet, da jeg skulle ind og jubel. Ja, det var ikke så heldigt. Ja, det så jeg godt. Det var ikke så godt. Det var Reece James' highlights. Ja, det var sæson. Men nej, det er amerikansk fodbold. Det kan noget. Chiefs vandt. Mahomes. Yep.
prime athlete, jo. Mm-hmm. Er det tredje ring allerede? Come on. Det var sgu da, du skulle da sådan noget last second, noget, var det ikke? Jo, det var fordi, de gik overtime. Ja, for længe. Så de andre, jeg tror, 49ers havde scoret field goal, men det er ikke nok. Så de, Chiefs skulle bare score en touchdown, så de vundet kampen. Ja. Så det gjorde de. Og så vandt de. Ja. Igen. Jamen, de diskuterede jo et eller andet på et tidspunkt med, om ham der, hvad han hedder, Mahomes, eller hvad Patrick Mahomes. Ja, om han var tættere på Tom Brady, end LeBron var på Michael Jordan. Okay, shit. Ja, ja. Okay. Det er tidligt. Jeg aner ikke nok om, det var fordi, de sagde, at ham der Mahomes, han var overrasket til på, fordi han aldrig har tre ringe, ja, i en alder af 28. Ja, det er... Hvad end Brady på 5-6 stykker, eller sådan noget? Hvad er det ikke 6? Det skal nok være eller 7. Syv, var det ikke et med han sådan... Også fordi, så gik han jo på retirement, og så kom han lige tilbage. Jamen, der har jeg gået 5 gange. Eller sådan. Ja, ja, præcis. Man ved aldrig helt med ham. Det er derfor, vi har brug for merch. Der kom den der TikTok, eller der kom en TikTok frem på min, hvor, hvor de på et tidspunkt i, ja, i en ja, Super Bowl har fucking været bagud 3-21 eller sådan noget. Ja. Så lavede de comeback. Hvem crazy. Blev det, siger du? Jamen, med Tom Brady, det var sådan noget. Ja, så lavede ja, det fucking en teamtroll der, og så gik de bare mok. Ja, ja. Ja, de var, ja, det var crazy, hvor stort det var bagud. Det var mod... Eller var det 3-27, eller sådan et eller andet? Nej, det var det ene til 11-28, jeg tror det var 28-3. Okay, 28. Og det var Patriots mod, de var i rød. Det var ikke Falcons. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det var. Hvilket år var det? Og 18 måske. Nå, ja. Men han har 7 ringe. Det er 7. Men jeg vil egentlig gerne lige se. Kom. Ja, det var Falcons. Okay, jeg vidste godt, de spillede rød. Okay, så var faktisk Falcons. Ja, 28-3. Og så lavede comeback. Og det var i 17. Mm. Med, ja, 17 måneder tilbage. Og så, så gik det lidt galt. Det, jeg kan godt huske, at jeg så den kamp. Det havde man ikke forventet, lad os bare sige det sådan. Okay. Men nej, første gang faktisk, jeg er gået en helt sådan nærmest siden 10. klasse, at jeg ikke har set en eneste NFL-kamp på en hel sæson. Oh, wow. Men de har også overvejet nu. Har de bare et halvt år, hvor de bare chiller? Ja, yeah, så kan de bare... Så de klarer igen til september. Ja. Det er sygt. Ja. Det er også lidt mærkeligt. Hvor er det, man kan se NFL? Er det også på Viaplay? Ja, det var det, men de rykker til TV2 nu. Så det fik jo prisen ned ved Viaplay. Nå nej, det gjorde det så ikke. Crazy. Det er sygt. Åh, oh, det. Ja, det. Men du, der kan du også købe Game Pass til jo. Med NFL. Det er rigtigt. Det gør og det er faktisk det fede ved Game Pass, hvis du kører til NFL. Det er, jeg ved ikke, om det kan gøre, men de har det i basketball også. Men det har de. Altså, der kan du se de der ja, sådan sammendrag af kampene. Så det er bare cool. Det er for mange sport nu, jeg kan ikke følge med. Nej, bare, hold dig til, bare hold dig til basket. Nu er der alligevel ikke NFL i et halvt år. Nej, det er rigtigt. Men så... Ja. Jeg vil dog sige, jeg synes, noget af det fedeste, som NFL eller Super Bowl finalen, det spawnede. Det var ikke så meget Taylor Swift og så videre. Det var alle de fucking Nickelodeon memes. Oh my fucking god. Der kom. Men hvis Arsenal lige tabte din Champions League finale, der blev begået straffet, og fucking Dora the Explorer kommer op og altså, forklarer et straffespark. Jeg går i mok. Eller bare Svampebob, der skal forklare, hvad var jeg, eller offside, eller sådan, nah, fuck af. Jeg så en helt, 12 minutter lang compilation med sådan de bedste moments derfra. Inde på Twitter, og folk, altså man kan bare prøve at søge på et eller andet sted, det er guldkorn. Yeah. Altså det er legit Svampebob, der sidder og skriger, touchdown, touchdown, mens alle bare går amok. Det er seriøst next level marketing. Og selvfølgelig, og selvfølgelig er det i USA, det gør det. Selvfølgelig er det det. Det kunne ikke være anderledes. Så obviously not. Super Bowl blev også vist på Nickelodeon, åbenbart. Ja, med det. Ja, det er jo der, hvor det stammer fra. Svampebob og Patrick Starr som kommentator. Yeah. No. Sådan straight up, de to var kommentator, og så sad der to sådan rigtige masse mennesker ved siden af og kommenterede. Altså bare for at lukke de der unge. Ja, lidt piger i 2024. Jeg synes, det er fedt. På en eller anden måde, så jeg synes, det er genialt. Nej, jeg synes virkelig, det kan eller noget. Men jeg ved ikke lige, om de skulle gøre det med en Champions League-finale eller sådan. Fucking Tobey Maguire, der bare sidder der som Spider-Man. Ja, men meget sjovt, men folk de tog det lidt personligt. Men det var, jeg tror, der var mange, der troede, at det var den rigtige udsendelse. Ja, som om det bare havde været NBC, der bare viste, at det var på Nickelodeon. Ja, præcis. Så det er derfor. Det er ikke helt fortalt. Altså, det er også derfor, jeg synes, det er fedt. Ja. Altså, det er jo ikke bare sådan, de har infiltreret the main show. Det er, fuck, jeg havde tillid. Hvis vi er blevet begyndt på det, ikke, så er jeg ude. Overvej også bare, at du er 49ers-fan, og det er sådan, du er i gang med at tabe Super Bowl, og så skal du lige få forklaret, hvad en touchdown er, Patrick fra Svampebob. Præcis. Det skulle jeg simpelthen ikke. Nu skal jeg stoppe. Men noget, der ikke skal stoppe, i forhold til Taylor Swift, det er alle de der memes, man. Alle de der fly-memes. De er meget sjove, ja. Efter der kom et... hun har også nogle passionerede... Nogle vil kalde følger, andre vil kalde stalker. Meget passionerede fanbase. Og det var noget med, hun har taget et privat fly på sådan 13 minutter, eller sådan noget. Ja, og hvor hun er sådan, okay, wow, så du ødelægger bare klimaet på den måde. Fair nok, men memesene, der er kommet ud af det, er guldkorn. Hvad er det for noget?
om det er sådan, når Taylor Swift, hun skal have sin fjernbetjening i den anden side af stuen, og så er det bare hende, der står i en helikopter og flyver igennem New York, eller sådan noget. Altså, dem har vi hygget os lidt med, Kraus. Ja, der var nogle gode nogen. Nogle af de der klip der. Også fordi jeg så bare den så jeg så i går efter Super Bowl, så jeg et billede af et fly, der holdt på en football field, og så stod der bare, Taylor Swift coming down to congratulate Travis Kelce after the match. Det var så fedt. Yeah. Fordi jeg forestiller mig, at det er aktivt Taylor Swift, der lige går ud. Hey, flyver. Jeg skal lige derned. Nej, du kan ikke være så stor uden at, altså med så meget succes, uden at du skal grines lidt af. Ej, selvfølgelig. Og jeg er også all for it, fordi fuck, hvor er det til grin. Jeg skal flyve 13 minutter. Ja, det er jo så til grin. Ja, det er ligesom ham fodboldspilleren. Der er en, der flyver til træning. Der er en, der flyver til træning. Jeg kan ikke huske, hver dag. What? Jeg kan ikke huske, hvem der. Jeg hørte det på en pressekonference et par uger siden. Jamen, jeg synes, det er så sygt, fordi brother, det er derfor, vi drikker plastiksugere. Eller ikke kan drikke plastiksugere. Det er på grund af, blandt andet folk som dem, der ikke fucking bare kan tage en Uber, brother. Ja, det er rigtigt. Kom nu lidt. Ja, det er skidt. Det er skidt. Jeg havde gjort det samme. Ja. Vi kunne også bare være cyklet til Malaga. Det kunne vi. Det er rigtigt. Men vi kunne også gået til Malaga. Det kunne vi. Ja. Vi tog flyveren, ja, og en flyvetur derned, stille og roligt. Flyvetur hjem, knap så stille og roligt. Oh, wow. Ja,